Hej og velkommen til den næste gennemgang her på de videoer, I får uploadet. Og det handler i den her gang om udholdenhedstræning. Det er det andet emne, der er på programmet, og det kører i løbet af lørdagen, og det største del af lørdagen. Det er træning, som man ofte forbinder med begrebet konditionstræning. Kommer du til at se, og jeg kommer til at fortælle om, at det ikke helt er korrekt. Konditionstræning er en af formerne for udholdenhedstræning, men altså, det vender jeg tilbage til om lidt. Billederne her er forskellige eksempler på udholdenhedstræning. Når vi snakker udholdenhedstræning, så er der et formål, som der gerne skal være med alt, man laver. Og det er en forbedring af kredsløbet som det ene. Og kredsløbet er altså hjertets evne til at pumpe blod rundt i kroppen og levere ilt til de arbejdende muskler, som der står her øverst. Og i den forbindelse, så, som der står også her, så er der altså også en forbedring af udnyttelse af vores evne til at trække vejret. Så vi kan også øge vores evne til at få luft ned i lungerne. Det hænger meget godt sammen med, at vi gerne vil have noget mere ilt over i blodet, og som hjertet så kan komme ud i kroppen. Det er det ene formål. Det andet formål er også, at vi kan arbejde med musklernes evne til at arbejde over længere tid. Det er sådan nogle andre, det er nogle andre steder, vi kigger på her. Det kommer jeg tilbage til senere også. Man kan kalde det her central påvirkning. Det man gerne vil forbedre, det ligger centralt, altså omkring hjertekredsløbet. Og det her, det man kalder perifert, altså længere ude omkring musklerne. Og hvad der foregår derude, når vi snakker udholdenhedstræning. Effekten, som vi arbejder med her, det er, det siger lidt sig selv, når vi snakker forbedring af kredsløbet her, som effekt også. Og i den forbindelse, det kan være vores kondition, vores blodtryk, der kan blive lavere, og mange andre ting, som vi kan se på omkring sundhedsforbedringer. Det er meget omkring livsstil og sundhed. Det er sådan meget op i tiden. Det kommer vi ikke ind på her. Det er et andet sted, I vil kunne arbejde med det. Det kunne også handle om vægtting for eksempel. Der er selvfølgelig også noget med performanceforbedringer, altså man simpelthen bliver bedre til at præstere. Det kunne være hastigheden i den træning man laver. Altså hvor hurtigt kan man tilbagelægge en bestemt distance. Eller det kan handle om udholdenhed, altså hvor lang en distance man kan gennemføre. Så det er de to hovedformål vi har hernede, eller ikke hovedformål, hovedeffekter, når vi snakker af præstationer, altså hastigheden og udholdenheden, hvor lang tid man kan holde til en bestemt belastning. Vi er nødt til lige at repetere det her med gendannelsen af ATP, og det er det hele handler om her, meget kort. Og det er, at vi har et arbejde herover, og i den her forbindelse, der vil det være et udholdenhedsarbejde. Der kan komme noget energi fra de anaerobe processer uden ilt, og så kan der komme noget energi fra de aerobe processer med ilt. Det her kunne være spaltning af kreatinfosfat eller spaltning af kulhydrat, og det her kan være forbrænding af kulhydrat eller forbrænding af fedt for eksempel. Det leverer energi til gendannelsen af ATP. Vi vil gerne have det fra det her til det her. Og så kan vi spalte ATP igen, så vi kommer tilbage hertil. Og det giver energi til noget eksempelvis muskelarbejde. Det er jo det hele handler om. Og i den forbindelse her, så er det vigtigt, at vi kigger på det her med de anaerobe processer og de aerobe processer med og uden ilt, fordi det er det meget handler omkring udholdenhedstræning. Og vi veksler imellem de forskellige typer af energiprocesser. Når vi taler udholdenhedstræning, så er man også nødt til at se på forskellige energisystemer, fordi der er, forskellige kombinationer, som jeg også nævnte lige før, af aerobe og anaerobe processer og energiprocesser, der giver energi til gendannelsen af ATP, afhængig af, hvordan man træner. Og hvis vi ser på her, så kan man se på intensiteten, og hvor lang tid det tager at blive udmattet. Det er sådan meget, hvad for en form for træning det er. Og hvis vi ser på intensiteten, der ligger over 90%,
så kalder man det kort anaerob energisystem. Det vil sige, at det er uden ilt primært, og det er hvad kan man sige, et meget kort energisystem. Det er ikke så længe det kører. Farverne henviser til en figur, som jeg kommer til om lidt. I kan se, det er også meget kort tid, man kan lave den her aktivitet, og det vil primært være anaerob, og det er spaltning af ATP og kreatin, vi snakker om her. Så det her, det er faktisk ATP, det er det vi har, vi har et lager af ATP, hvis vi er ordentligt restitueret, og så ligger der det der kreatinfosfat i musklen, som vi kan spalte. Så vi kan spalte noget ATP, og vi kan spalte noget kreatin, som så kan bruges til at genopbygge ATP. Og det er altså, vi snakker 20-30 sekunder, så det er altså ikke lang tid, vi kan køre på det her. Det her, det vil være noget, som ligger så meget op af styrketræning eller sprint, for eksempel 100 meter løb. Så det kommer vi ikke til at beskæftige os så meget her, når vi snakker udholdenhedstræning. Det minder, jo så om hvad kan man sige, at det er sådan mere over i styrketræningsdelen. Og så vil jeg også sige, det der er utrolig vigtigt at huske her, det er, læg mærke til det her, den dominerende proces. Og adaptationer, det betyder, hvad bliver man bedre til, hvis man træner korrekt inden for det her, så bliver man bedre til de her ting, som kommer her. Man bliver bedre til det, man gør, om jeg så må sige. Men den dominerende proces er det ene eller det andet. Det betyder, at det ikke kun det her, der foregår. Der foregår altid det hele. Der er altid noget spaltning af ATP i gang. Der er altid noget spaltning af kreatin. Det bliver også sat sammen igen. Der er altid noget spaltning af kulhydrater. Der er altid noget forbrænding, der er i gang. Det er fordelingen imellem de forskellige processer, som er meget forskellige, afhængig af hvad det er, man laver for fysisk arbejde. Så det er vigtigt bare at holde fast i det, fordi at man godt kan komme til at sige, at så er det kun det her, der foregår, når man laver den form for træning. Og sådan er det altså ikke. Jeg kan illustrere det med den figur, der kommer om lidt. Men sådan kan I arbejde igennem de her energisystemer. Vi har et andet, der hedder lang anaerob energisystem. Der ligger vi på en høj intensitet, 50-95%. Og der kan vi sige 20-30 sekunder til 3 minutter, det er den tid, det tager at blive udmattet. Det vil sige, det er jo altså mange typer af aktiviteter, man kan tilrettelægge her i forhold til det her med 20 sekunder til 3 minutter. Og I kan også se 50-95%. Og her snakker vi om, at der primært fortrinsvis sker en spaltning, altså uden ilt, af kulhydrat i musklen. Så går vi ned i intensitet. 30-60% er ens maksimale ydeevne, og det kalder man så kort aerob. Her er vi så over i noget med ilt, så går vi over forbrændingsprocesserne. Og der ligger vi helt fra 2 minutter op til 45 minutter, hvor at det her er det dominerende. Vi forbrænder kulhydrat. Går vi endnu længere ned i vores ydeevne under 40%, så kalder man det lang aerob, altså det er stadigvæk med ilt, men sådan den lange energiproces, man får energi over meget lang tid, det vil sige over 30 minutter, og så går man over i retning af primært at få sin energi fra forbrænding af fedt i muskulaturen her, når vi snakker træning. Det er de 4 energisystemer, som man deler udholdenhedstræning op i. Og vi kommer som sagt primært til at forholde os til 3 af dem, altså de her nederste, fordi det er dem, man typisk ser, når vi snakker det, man kalder udholdenhedstræning, konditionstræning, som jo ikke var helt korrekt, men altså når vi er over i den form for aktiviteter. I løbebånd for eksempel, eller spinningcykler, eller løb, lidt længerevarende løb til meget langt løb, den form for aktiviteter. Hvis vi ser på de her energisystemer, jeg vil faktisk gerne lige herned og vise den her, fordi det er det, som der er den her sammenhæng med de her farver op på den første. Og her har vi sådan set de her energisystemer illustreret på i sådan et koordinatsystem. Og det, der er logikken i det her, det er for det første, I kan se, der er altid både blå, rød og grøn til stede. Man kan ikke se det her, men det bliver tydeligt her, når man kommer hertil. Der er noget blåt, der er noget rødt, der er noget grønt, og der er noget lilla. Det vil sige, at der er altid det hele til stede. Aldrig kun 1 eller kun 2. Men så kan vi se her, hvor vi snakker meget kort tid til udmattelse. Det aller første stykke her, der er det
måske hvad jeg siger, 99% var lige sådan, måske, men mange og 90% øh, lilla. Og det vil sige, det er, hvis vi går hen til her, vi kan gøre det her. Det er det korte anaerobe. Der er vi altså over i det der styrketræning eller sprint. Og jo længere man går ud, ja, jo mere falder det lilla, jo mere øges den grønne, som er den lange anaerobe. Så begynder det at blive noget omkring det her med, vi kommer til at beskæftige os meget med her i udholdenhedstræning. Så hvis man går endnu længere ud, så begynder den røde, altså den kort aerobe, så er vi over i primært det med iltprocesser, altså forbrændingsprocesser, så begynder den at stige, og den grønne fylder mindre og mindre. Den blå, den går også i gang og går lidt op her, når man kommer ud over kort tid, om så må sige, og så ligger den sådan nogenlunde stabilt, indtil den så til sidst begynder at stige. Så den er altså også med her. Men der hvor man forbrænder kulhydrat, som det her jo handler om, den røde, bliver større og større, og ud til det her punkt, hvor den så begynder at falde, der stiger den blå, og det er altså forbrænding af fedt, som så øges herude. Men stadigvæk, der er alle fire til stede på samme tid. Og herude, der vil det så være den blå, der dominerer ud til det her med lang tid, og lægge mærke til, at hele den samlede produktion, som det her jo handler om, og dermed, hvor hårdt kan vi arbejde undervejs, den falder. Og det er jo fordi, at vores præstationsevne, den falder jo længere man kommer ud. Jo længere tid derude, jo mindre kan man sige, intensitet kan man arbejde med. For man mister simpelthen, her begynder man simpelthen at mangle energi i kroppen. Fedt og kulhydrat falder. Kulhydrat specielt bliver lavere og lavere her. Hvilket man jo også kunne se på den røde, som er den korte aerobe, hvor det primært er kulhydrat, der ligger i den, så den bliver mindre og mindre. Den er vi meget afhængig af. Så det er egentlig logikken omkring det her med de her energisystemer. Der kan man se fordelingen. Det er et meget godt billede. Og jeg vil egentlig også sige, at de her figurer, som der er i jeres manual, og i den her præsentation, der kommer her, kig meget på figurerne, når jeg har læst teksten. Det giver et rigtig godt overblik over det, I skal kunne. Og jeg vil sige, at det, der står på figurerne, hvis vi forstår dem, så vil I også forstå det, I skal kunne. I skal ikke kunne alt omkring energisystemer i detaljer, alt hvad der står i teksten, og det andet, der kommer senere. Hvis I kan det, og kan forklare det, der står på figurerne, ja, så er I sådan set rigtig godt med. Så husk det, så I ikke knækker nakken på teksten, som kan være lidt svær. Men hvis I er med på teksten og synes, den er fin, jamen så tager I den selvfølgelig. Altså, I må meget gerne lære den, men I behøver ikke. Vi går lige herop. Det her er sådan set bare en forklaring af det her med de her energisystemer, og så nogle eksempler på hvor man får energien fra. Det har vi sådan set været inde på. Men eksempel på for eksempel styrketræning, det er det her korte anaerobe system, energisystem. Der vil man for eksempel lægge styrketræning, og dermed kommer vi til at fokusere så meget på den her form for træning, hvor det primært er det korte anaerobe energisystem. Så et eksempel på det lange anaerobe kunne være 1500 meter løb. Så det er bare nogle eksempler, og så er det forklaret lidt igen hernede faktisk. Mellemdistanceløb, eksempelvis 5 km, hvor man løber godt til, så er vi over i det korte aerobe. Og hvis vi går over til lange cykelture, over 60 minutter kunne det være, så er vi over i det lange aerobe. Så det er bare nogle eksempler på sportsgrene, der kan bruges her. Nu er tiden ved at være gået fra de første 15 minutter, som de her film jo kan vare. Så jeg slutter her, og så fortsætter jeg på den næste film, der handler om udholdenhedstræning. Den her hedder udholdenhedstræning 1, og den næste kommer til at selvfølgelig hedde udholdenhedstræning 2. Hej hej.